Mine damer og herrer, der er i år en helt, helt bestemt person, som vi simpelthen ikke kan være med at hylde. En person, der har betydet uendelig meget for Cirkusrevyen, ja, for Dansk Revy i det hele taget, dansk film, mine dansk teater. Mine damer og herrer, i år er et helt specielt år, for i år er det nemlig 40. gang, at Danmarks Revykonge medvirker i Cirkusrevyen. Det er mig en stor ære, glæde og fornøjelse på den aften. Hvad skal I? Hvad skal I? Altså, helt ærligt, altså, jeg er lige ved at hylde Ulf. Jamen, vi var enige om, at jeg tog den. Nej da, nej, vi var enige om, at fordi jeg er den, der har stået her flest gange sammen med Ulf, så er det mig, der tog den. Nej, vi blev faktisk enige om, at fordi jeg er debutanten, så fik jeg lov til at hylde veteranen. Hør nu her, jeg har noget, der er meget bedre, for jeg har skrevet en sang til Ulf. Kom. Okay. Jeg tænkte, det skal være noget med gang i, ikke? Jeg har skrevet den på Jaja Havren. Yes. Nu kommer det, kommer. Vi vil hylde Ulf for al hans virk. Han har kendt både Breben, Kjell og Dirk. Det hedder ikke virk, det hedder virk. Det bliver bedre. Ulf er sjovere, end man helt forstår, med sin sans for timing og humor. Det hedder ikke humor, det hedder humor. Det er sgu da det, der er det sjove. Stop. Det er virkelig sødt af jer, det I prøver på her, men det der, det er slet ikke noget for Ulf. Han vil ikke bryde sig om at komme herind og blive hyldet. Hvad? Jo. Prøv lige at høre, alle de gange Ulf han har slået i det her telt. Selvfølgelig vil Ulf hylde sig. Bestemt ikke. Han er simpelthen så beskeden og så ydmyg. Så hvis han blev bedt om at komme herind for at blive hyldet, så vil han sige, nej tak, jeg skal sørge mig ikke hyldes. Jeg er bare en skuespiller, der passer mit arbejde. Ja, sådan er Ulf. Altså, sådan er jeg bare overhovedet ikke, mand. Ja. Ja, tak. Ja, jeg vil gerne hyldes. Ja, tusind tak. Så stop dem dog. Hvad vil du? Ja. Så okay, han skal lige have lov at sige noget her. Det var fordi, jeg havde en lille fornemmelse af, at du måske gerne vil hyldes. Så jeg har skrevet en sang på din yndlingssang, Jeg er Havren. Og så med nogle rigtig sjove rim her. Jeg tænkte nok, at man skal gøre alting selv, altså. Ja. Jeg har lige flikket en lille tekst sammen her, som I nu skal se. Du har selv skrevet den? Jeg kunne da så. Det her skal gøres ordentligt, du. Sådan. Vi skal lige have tæppet ned. Det bliver stort, kan jeg godt nå. James, den er i G-dur, bare så du også lige kan følge lidt med. Okay, er klar? Ja. Værsgo og hyld. Tak for det. Okay. Vi hylder. Her er jubilæumspotporiet om Ulf Pilgaard. Han skal nemlig fejres, for det fandme med god stil. Man er blevet 80 år og har stået her i 40. Ja tak, manden vil jo ikke gå hjem, så hvad fanden skal man gøre? Der er et vers mere. Ja, der er et vers til. Han har været med i helt urimelig mange numre. Mange virkelig sjove. Ja, nogle enkelte lidt lumre. Hvis man nu skulle vælge nogen, er der virkelig masser. Ulf har stået her med de største. Ja, han har. Det passer. Nej, så må vi heller hvile os lidt. Altså, hør nu her. Tæsk af Ulf igennem alle årene. Mange gange sad de selv her og klaskede sig på lårene. Det sjove er, at man faktisk godt kan få nogle høvl, selvom det, der siges, det er det sygeste brøvl. Ja. Hvis ikke de fjerter frivægt, de med på Tjule Hopgården, så må jeg knæbe træklen og idømme dem tre gange okker, gokker, gummi, rocker, ærle, snærle, kan du fatte det, perle? Det kalder jeg klar snak fra den syge politimoster. Hvordan skal man beskrive Ulf som skuespiller? Han er ret diskret med dem, han forestiller. Ja, og Ulf kan ikke lide, det bliver vulgært eller frækt. Nej, det skal være subtilt og politisk korrekt. Jeg giver min kone fine pels til jul. Det vil være en stola, en rød røv. Den bliver beskidt, så jeg går ind i renseriet i Kvikkerens og siger, jeg vil gerne have renset min kones røv.
Altså, Ridam siger, har I ikke bad derhjemme? Og Ulf går op i alt selv damelingerie. Men mandehørn, det kan han virkelig ikke lide. Jeg havde hørt et og andet om, at gravide kvinders bryster vokser til det dobbelte. Det glædede jeg mig naturligvis til. Og det passede. De blev dobbelt så lange. Vi synes, det er på tide, at vi hylder Ulf som sanger. De høje svære toner, det er dem, som Ulf forlanger. Du er ikke alene, dig der følger dig. Hvor Ulf han står politisk, det ved vi ikke. Men det er vel egentlig også meget rart. Vi ved kun, at han lå cykelhjelmen ligge. Dengang han var socialdemokrat. Socialismen? Hvor blev den af? Jeg ved det ikke. Men lad mig slå fast, at der kun er to ting i vejen med arbejderbevægelsen. Der er ingen arbejder, og der er ingen bevægelse. Ulf, han startede faktisk med at læse til præst. Og så synger man til Herrens pris. For folkekirken havde det været en fest. Nå, der er der ellers plads til 300 sovende gæster. Men han ville spille rigtig skuespil og gå til prøver. Så derfor endte Ulf som noget af en halvstuderet røver. Ja, det kan man jo egentlig godt kalde. Man mærker altså tydeligt, at Ulf han har studeret. Ja, alt der kommer fra ham, det er højst sofistikeret. Veltalenhed, de færreste har set. Det er noget, man lærer på et universitet. Det er hårdt at være intellektuel. Ikke mindst, hvis man skal gå og være besæt. Det er derfor, hun selvfølgelig aldrig svigter. Hvis han kan være i selskab med en digter. Jeg er sur nu. Sur som en citron. Jeg vil sidde i de franske alper i en lænestol med et glas rødvin på min nøgne mave. Det skaldede bjerg. Det skide hammerne let. Det er jo ikke småting, Ulf han laver. Han er lidt nørdet og kan virke sær. Ja, men at han interesserede sig for haver, det kom alligevel bag på rigtig mange her. Vi sætter direkte, og jeg hedder Søren. Og ved I hvad? I 35 år har jeg for åben skærm tærsket langhalm, gjort i nællerne og spredt møg. Ulf inviterede prins Henrik i revyen, ja? Måske lidt meget, men også en tour de force. Ja, de var jo venner. Det vidste alle ude i byen. Tænk, hvad man gør for at få et ridderkors. Bonjour. Ja, nu er jeg så igen for at bruge gammel vittighed. Hvad godt og grundigt ud skid. Jeg elsker at gå på jagt med mine gamle jagtkammerater og jæger Master Christian Kjære, I kender. Faktisk, når jeg går ud og skid, skyder jeg rigtig tit ramme plet. Ja, plet, det er Christian Kjærs jagthund. Ja, man kan jo blive ved og finde sjove roller frem. Det nytter bare ikke, for vi skal jo også hjem. Men der er en, vi mangler, som vi bare må have med. De cirka lige gamle og køber kjoler samme sted. Så vil